Hej alle sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er lidt længe siden, jeg har lavet en video, men tiden den går. Men nu kommer der et lille lækkert indslag her. Det er jo sådan, at Jakob og jeg vi snart skal til USA, og det er en fantastisk rejse, som vi har set frem til i 9 måneder nu. Så det er også virkelig surrealistisk at tænke på, at det er lige om lidt, vi tager afsted. Jeg er jo begyndt at pakke lidt, det gjorde jeg for noget tid siden. Men i dag så tænker jeg, at jeg vil vise jer, hvad for nogle produkter jeg tager med i form af makeup og hudpleje. Fordi det er lidt vanskeligt for mig, fordi vi kun skal have håndbagage med. Så jeg er virkelig nødt til at tænke mig om, så jeg kommer til at have for meget med. Så det har været lidt svært. Jeg har pakket i denne her, til, hvor jeg både har hudpleje og makeup i. Den købte jeg i Victoria's Secret i Sverige. Og det er faktisk første gang, jeg skal ud og rejse, så det glæder mig lidt til. Men det er simpelthen sådan smart en her, så man kan hænge ude på badeværelset, eller hvor man kan hænge den henne. Og så kan jeg også godt lide, at der er en masse forskellige rum, så jeg kan dele mine ting op, og at den ikke fylder så meget. Og der ikke er så meget plads i de her tasker, så det hjælper også lidt på, at jeg ikke kan pakke særlig mange ting. Så man kan også tage den af her, så jeg har make-up indenunder, og så har jeg hudpleje den her. Jeg tænker, at jeg starter med at gennemgå, hvad for noget hudpleje jeg skal have med. En ting, der har været rigtig, rigtig vigtigt for mig her med ferien, er især solcremer, fordi som I nok ved, jeg har delt det nogle gange før, især på Instagram, så får jeg enormt uren hud, især på ryggen og skuldrene, hvis jeg ikke. Og jeg tror det er fordi, at jeg ikke bruger en ordentlig solcreme. Jeg tror simpelthen, det er fordi, hvis man bruger noget af det der sådan Nivea, Garnier, at det tror jeg bare ikke på er så godt for huden i forhold til, når man opholder sig i solen. Så jeg er blevet lidt mere bevidst om, hvad for noget solcremer jeg bruger. Til kroppen, nu har jeg så puttet dem over i nogle Matas rejsebeholder, men det er altså Cliniques, sådan en, Mineral Sunscreen. Så den er uden olie, og det synes jeg også er en ret vigtig ting, når det er, at jeg også har tendens til at fedte lidt, og ja, better be on the safe side. Grunden til at putte dem over de her flasker, det er fordi, at de er på 125 ml hver, og man må kun have 100 ml med på flyet, så derfor har jeg lige været nødt til at smide dem herover i. Men det er altså den, jeg har med til kroppen, og jeg er ret sikker på, at den faktisk er 30. Så har jeg til ansigtet, og det er især mest til sådan her i starten af ferien, fordi jeg har fået lavet de her behandlinger hos Alpha Omega, så vil jeg gerne passe ekstra godt på min hud. Så har jeg taget La Mer solcreme med, og det er faktisk 50. La Mers produkter er også enormt reparerende, fordi de har den her Miracle Broth, som er deres hovedingrediens i deres produkter. Jeg er ret glad for La Mer. Og så har jeg lige taget, som en lille ekstra en, har jeg taget Cliniques. Igen den der Mineral Sunscreen i solfaktor 30. Så har jeg en rejsestørrelse fra L'Oreal med deres Mythic Oil. Og det er bare hårolie, som går ind og plejer og beskytter håret. Og det synes jeg er enormt vigtigt, især når man er på ferie, og man render rundt ud i solen og i saltvand. At man så får at give håret en masse fugt, så det er, at håret det ikke bare bliver tørret helt ud og går helt i stykker. Som jeg nok ved, så kan jeg godt lide at passe rigtig godt på mit hår. Og så tænker jeg også, når man er på ferie, så er det måske ikke lige så tit, man sådan går noget ud af håret, så kan man godt tillade sig en gang, at man bare smører det godt ind i olie og sætter det op i en knold. Det var faktisk sådan, at jeg havde tænkt mig at få lavet eyelash extensions, inden vi skulle afsted. Men fordi vi skal være væk så længe, så tænker jeg lidt, altså når de er nået til det der punkt, hvor de bliver ikke så pæne, og så kommer jeg til at pille dem af, because we all know me. Så derfor så startede jeg på M2 Beauty's vippeserum i stedet for, og det er ikke første gang, jeg bruger den. Jeg har brugt den rigtig, rigtig mange gange. Det er faktisk min 3. serum, den her jeg tager med, og den er virkelig fantastisk. Altså den er så god. Jeg elsker den. Så den skal jeg bruge igen. Jeg startede på den for et par uger siden, og så tænker jeg, når vi skal afsted, så må mine vipper være virkelig, virkelig wow. Og så skal jeg jo bare have den med til at holde det ved lige med. En sidste ting, som jeg i hvert fald skal have med, det er Estée Lauders Advanced Night Repair. Denne her serum vil være et produkt, som tror jeg vil altid være en del af mit liv, og et produkt, som jeg aldrig kan slippe. Den er bare unik. Den er også den eneste på markedet, der kan det, den kan. Den går simpelthen at reparere skader i huden, og så får huden også, at hun altid er 100% udhvilet og giver masser af fugt.
Så det er selvfølgelig bare en must-have, når det er, at man skal på ferie, og at man ikke vil have så mange produkter med, så den her bare virkelig, virkelig god at have. Det næste, vi skal kigge på, er mine make-up-produkter. Det har også været rigtig, rigtig svært for mig, men jeg har også lidt planer om at skal købe noget make-up derovre. Så det har også hjulpet mig lidt til at tænke, at så kan jeg godt undvære nogle forskellige ting. Men jeg har i hvert fald taget igen noget La Mer. Deres skin tint med SPF 30, som bare er en farvet dagcreme, der går ind igen og reparerer lidt i huden, og bare giver en lille smule farve til de dage, hvor man ikke rigtig vil have noget på. Og det var faktisk meningen, at jeg kun ville tage den her med, fordi at jeg tænkte, at nu er min hud blevet rigtig flot, og jeg har ikke så meget ar, så jeg tænkte, det ville være fint at have med. Men jeg bliver altså også nødt til at tage min double wear med. Jeg kan virkelig ikke leve uden min double wear foundation. Jeg tror, jeg har tømt 4 eller 5 flasker double wear foundation. Den er virkelig, virkelig god, og jeg tror virkelig, at jeg kan leve uden den i 45 dage. Også fordi, at jeg gerne vil have taget en masse flotte billeder til bloggen selvfølgelig. Og der gør det altså også bare en virkelig forskel, at huden den bare er sådan helt flawless. Så jeg bliver nødt til at tage den med. Så har jeg taget en MAC øjenskygge med. Og der har jeg sådan lidt samlet mine sådan 4 favoritter. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide de der crease colors til bare lige at markere globelinjen. Og så tilføre lidt shimmer i form af noget bronze. Så jeg har taget en lidt mere sådan kold shimmerbrun, og så den, der bare hedder bronze, som er virkelig bronze. Og så 2 forskellige crease colors. Men min plan er også lidt, at jeg skal købe nogle Morphe paletter. Så jeg ved ikke, om den her, den bliver herhjemme, eller hvad den gør. Så skal jeg selvfølgelig også have en highlighter med, og der tager jeg min Becca highlighter med. Hvis I ikke har hørt om Becca, det er jeg sikker på, at I har, så I bliver nødt til at tage ind i Sephora og tjekke deres sortiment ud. Det er virkelig, virkelig lækkert. Jeg elsker deres sådan, univers, det her helt sådan meget nude og lækkert og glowy. Den her highlighter, den hedder C-Pop, og den har jeg stort set altid på, har den også på nu. Den er virkelig, virkelig flot, så den skal jeg også have med. Og så skal jeg have min lille Chocolate Soleil Too Faced bronzer med. Og det er faktisk anden gang, at den her den skal med til USA. Den var faktisk også med sidst, og jeg har ikke... og jeg brugte den ret meget sidst vi var afsted. Og den er stadig næsten helt fuld. Selvom den er meget lille en. Men den er bare perfekt, den er mat, og den er rigtig god til at give det her... Ja, til at lægge som en bronzer, eller til at konturere lidt med, ikke? Og så skal jeg selvfølgelig have en øjenskygge primer med, og der har jeg taget min Smashbox 24 Hours med, som er den jeg altid bruger. Og så skal jeg have min eyebrow pencil med fra Depend. Det her er en ny brow pencil, som Depend har lavet. De kom ud for nogle måneder siden, tror jeg. Og det er faktisk min nummer 2, den her. Den er helt ny, den jeg tager med. Men jeg elsker den bare, fordi den er så tynd i blyanten, så den er så nem og præcis at tegne, men jeg kan godt lide det der lidt naturlige bryn look, så man virkelig kan lave strokes i brynet. Så det er den perfekt til, så den skal jeg også have med. Og så har jeg taget Kat Von D's Tattoo Liner med, hvis jeg skal lave en winged liner, eller hvis jeg bare lige vil have lidt sort lidt liner langs vippekanten. Den er virkelig, virkelig god, og det er faktisk altid den slags flydende eyeliner, jeg bruger. Den er jeg bare rigtig glad for. Den er sindssygt god i de her hår, til ligesom at præcisere med, og at man ikke kommer til at time forkert. Og så har jeg Estée Lauder Sumptuous Extreme Mascara med, som er en lille rejsestørrelse. Og de holder bare mega længe dem her, og det er min yndlingsmascara, som giver virkelig, virkelig meget volumen. Så den kommer også med til USA. Og så har jeg en Tom Ford lipgloss, som hedder Rose Crush, som bare også er sådan en rigtig, rigtig flot nude farve. Den er bare så smuk til, når man får lidt mere farve i huden. Og så er jeg også rigtig, rigtig glad for Tom Fords makeup. Så har jeg en løs puder med, en transparent løs puder, som er fra Makeup Forever. Jeg har faktisk primært taget den her med på grund af størrelsen, fordi det er en perfekt lille størrelse at have med. Jeg elsker de her rejsestørrelser, så det ikke fylder så meget tasken, for man får alligevel ikke brugt det hele jo i en stor, så hvorfor ikke have en mindre med. Men den er også rigtig, rigtig god. Og så skal jeg selvfølgelig også have en primer med, og der tager jeg Benefits Professional Primer med. Det er faktisk en primer, som jeg personligt synes har været en lille smule hyped, men det er en rigtig god rejsestørrelse, så den skal også med.
En sidste ting, udover min double wear foundation, som jeg er ret sikker på, at jeg heller ikke ville kunne leve i 45 dage uden, er min MAC pensel. Og det er selvfølgelig nummer 217, som er min absolut favorit blending brush. Og jeg har købt den i en rejsestørrelse, så den ikke er lige så høj, eller hedder det lige så lang. Og den er bare fantastisk til, især når jeg har de her tunge låg, så kan det godt være ret svært at gå ind og markere i globen. Og det synes jeg bare, den er fantastisk til. Den er faktisk rigtig, rigtig god, bare generelt som en sådan lidt en all-over øjenskyggebørste, så det er virkelig et must-have for mig at have med også. Så har jeg også lige en anden lille ting, som jeg faktisk har købt til denne her rejse. Og som en ting, der har været lidt dyr, men det er sådan et travel kit, så jeg tænkte, at så var det lidt oplagt at købe det, så jeg kunne tage det med på ferie. Det er en ting fra Tom Ford. Jeg er virkelig, virkelig glad for Tom Ford. Jeg synes, Tom Ford laver nogle sindssygt lækre produkter, altså både make-up, pensler og dufte ikke mindst. Så den her kommer også sådan en dustbag, som er sådan lækkert ruskin-agtig. Der er rigtig kælet for detaljerne. Og så er det i sådan en hard case, hvid læder taske. Og wanna know what's inside? Jeg er rigtig, rigtig glad for kvaliteten på Tom Fords pensler. Jeg har faktisk nogle af dem i forvejen i deres full sizes. Men det her travel kit, det kunne jeg altså bare ikke stå for. Der er 4 forskellige pensler i. En, som jeg kan bruge til bronzer, og så er der to forskellige øjenskyggepensler, og så er der sådan en angled brush, som jeg ikke ved, hvor meget jeg får brugt. Måske jeg kan bruge den til øjenskygge under øjnene, men ellers vil jeg primært bruge den til brynene eller liner eller sådan noget. Det kommer jeg ikke til at bruge, men but it was cute, so. Og så stod der også Tom Ford inde i den her, og så er der et serienummer nede i her. Den er virkelig, virkelig flot. Så den glæder mig til at tage med på ferie også. Og nu når vi er ved sådan beautyprodukter, både hår og hud og makeup, så skal jeg selvfølgelig også have min GHD Platinum Styler med. Det her er en af de nyeste styler, som GHD har lavet, og jeg har faktisk fortalt om den før. Men den er virkelig fantastisk. Jeg bruger den både til at glatte hår med og til at krølle med. Og det er sådan, at deres GHD Platinum Styler, den skader håret 50% mindre end andre styler. Så den skal også med. Men det var faktisk det hele, alt hvad jeg har pakket af makeup og hudpleje, i hvert fald for nu. Det kan være, at der ryger mere med. Det kan også være, at der er nogle ting, som jeg vælger ikke at tage med alligevel. Men som det ser ud lige nu, så er det i hvert fald det, jeg skal have med. Men stay tuned, fordi jeg laver snart en ny video, hvor jeg viser, hvad for noget tøj jeg pakker og tager med. Jeg skal blandt andet have den her virkelig, virkelig fine kjole med fra Blank London, som har det fineste blomstermønster. Men tusind tak, fordi I ville se med. Vi ses.